bænke på en ben. Kom så! Ja. Nej, I må ikke bruge hænder. I må ikke bruge hænder. Ja. Og Nisha, du snyder. Ikke røre puden, fordi så er man ude. Godt. Nu skal I gå frem og tilbage. Kom så, piger. 10 skridt til højre, 10 skridt til venstre. I må ikke røre. I må ikke røre puderne. Nisha? Ja, den skal vi lave. Vi kunne ikke. Så bruger vi. Nu bruger I panden godt. Godt. Nu går vi ned til næsen. Sådan. Lidt og bedre det. Godt. Så må I godt hoppe 5 gange. Der fortæller Fakta og Sølvstadbrød til 9 kroner og økonomien til 12 kroner. Så nu kan du godt klikke væk. Med mindre du lige vil høre, hvordan du får